gå ud. Hvor kommer de nu? Det går ind der. Op igen, Blakken! Der bliver også kørt race ovenkøbet i korte bukser i dag, til anledning af solen er kommet frem. Helt fantastisk, men udstyret er på plads. Beskyttelsen er i orden, er der godkendt, som de går ned to sving hen over holdet. Der ruller de nogle pumper hen over. Hvilket til mindre, så er det Bjarne Bortasjevski fra Haderslev til bilen, der fører. De har kørt sig frem i dag til team. Og så er det Mikael Rasmussen på andenpladsen på 0-7-8-sejl, hvor faldet han på tredjepladsen. Og så sidst med 1-7-8-sejl. Og så er det Mikael Rasmussen på 0-7-8-sejl.